Sí, es un pito, toma pito. No me fumo, toma pito. Pito, ¿eh? CJK 吗？ 到， 本节到， 하두는 와 CJK 吗？ 메스jeg, derimod, har fået den mest drømmende barndom i verden. Men nu skal jeg vise det hele. Hvordan har du, Majs? Fint. Så fik jeg lidt hysteri af og sådan noget. Ja. Det er godt, Maja. Jeg kan
For film finder du ikke kamp i stedet for. Den er jo meget mere spændende. På et eller andet tidspunkt. Det skulle vi have haft over i skoven. Nej, du ødelagde mit. Maja er awesome. Med blade, så er jeg.